Ja, det var ett motor. Det var det. Det ser nog bra. Vi måste ha en jämn tag. Du måste hoppa. Jag ser inte för något där. Ja. Jeg vil ikke opvaske med flagret. Ja, men det er skønt. Det er jo fint. Du har styrt og trykket ind. Så hvad? Så hvad? Fisk med denne. Hvad? Det er nok. Ui, jeg har løbet til Andrian. Ui! Marcel og... Jeg bor ikke her. Det er jo.